Hej, jeg hedder Martin. Jeg er 25 år gammel, og jeg bor i Aarhus. Derudover så er jeg homoseksuel. Jeg var omkring 19 år gammel, da jeg fandt ud af, at jeg var til fyre. Jeg havde nok haft det på fornemmelsen i nogle år forinden i folkeskolen og sidenhen i gymnasiet, men det var først, da jeg var omkring 19 år, at jeg for alvor vidste. Så efter jeg havde fundet ud af det, så var det jo bare om at få det sagt til mine forældre og mine venner. Men jeg var rigtig nervøs for, hvordan folk ville reagere. Jeg kendte ikke rigtig nogen andre homoseksuelle, jeg kunne snakke om det med. Og så synes jeg egentlig bare aldrig, at det rette tidspunkt bød sig. I virkeligheden har jeg fundet ud af senere hen, at det handlede slet ikke om, hvornår jeg fik sagt det, men om at jeg fik gjort det. Det var en kæmpe lettelse for mig at få sat ord på de følelser, jeg havde inde i, og stå ved den, jeg er, både overfor mine forældre og mine venner. Det var virkelig en befrielse. Jeg har kun oplevet positive ting sidenhen. Alle, jeg sprunget ud overfor, har taget godt imod det, og det er virkelig kun blevet bedre med tiden. Så hvis du sidder derude og har det svært, eller hvis der er nogen, der mobber dig, eller du synes, det hele er lidt uoverskueligt, så må du altså ikke give op. For tro mig, der er en ting, der er helt sikkert, og det er, at det bliver altså bedre.